Hej og velkommen til denne her video. I dag er det mandag eftermiddag, og Malle er fire lækre sultne. De er færdige med hjemmeskoleundervisningen. Og det eneste, jeg lige kan finde ud af slægtskabet, det er denne her hos chips. Faktisk pigernes yndlingschips, som Nadia har taget med i går, der var fodbold. Og er det ikke din yndlingschips? Det troede jeg, Malle. Men det er det eneste, jeg har tilbudt til jer nu, hvis I er lækre sultne. Men så i håndboldkampen i går. Vi så den. Håber, I så video med Nadia. Hun gik helt amok, da vi blev verdensmestre igen. Det var også så flot. Jeg er så stolt af Danmark. Men nu får pigerne denne her. Og et glas Pepsi Max. Der er ikke så godt det. Og så håber jeg, de er tilfredse. Nå, Malle. Du ligger. Sofia, det er altså herinde, hvis du skal have lidt lækkert. Åh, ser da meget lækkert ud, Malsø. Vil du bede om et glas vand eller et glas Pepsi Max? Pepsi Max. Men Pepsi Max. Er det mig? Må jeg se. Det er da en sur rabarn, er det ikke? Nej, det kan du da ikke mene. Vil du også have et glas Pepsi Max? Skal I bare sidde og hygge lidt nu? Klokken er også snart 15. Skolen er færdig. Er det ikke dejligt? Nu kan vi hygge og slappe lidt af. I må altså også godt få et æble. Det er lidt sundere. Ah, okay. Nå, så er der lidt... Nej, det var Coca-Cola Zero. Der er heller ikke sukker i. Men Sofia vil gerne se Wings ind i stuen. Hov, det var da mors hyggehjørn på YouTube, du fik set. Ja, mor. Vil I gerne med i centret i dag? Vi mangler at få købt nogle ting. Sådan. Ej, Malle, skal det ikke have så lidt? Ej, det var lidt fedtet. Malles yndlingskrus, hun var lille Ariel, og det har hun faktisk stadigvæk. Om hun vil have det eller ej, så hælder jeg altid op i hendes Ariel-krus. Er det ikke meget sødt, Malle? Hvor kan du så lukke den? Kan tro. Er du stadigvæk fan af Ariel, eller er du ikke rigtig mere? Nej. Nej, siger Malle. Er du blevet for stor til Ariel? Jeg kan sige, da du var lille, Malle, der var... Først var det Hello Kitty, du var fan af. Og så var der Ariel. Ej, du har også været fan af Snehvide engang. Hey. Da Malle var 4 år, ved du hvad, du kom altid i Snehvide kostume. Hey. Så vil du ikke gøre Ari en prinsesse for det? Hvad er det? Åh, hvad var du klædt ud som? Det kan jeg ikke huske. Ej, du kunne godt lide de der Scooby-Doo. Du havde sådan en Scooby-Doo-bil. Dem, der fanger spøgelser. Kan du huske det? Nej. Jo, du havde en Scooby-Doo-bil, det er rigtigt. Nå, hvordan tager det her væk? Jeg skal nok hjælpe dig med at sætte Wings på. Er det bare totalt hygge, og Sofia har hentet dynen ind, og hun skal da rigtig sidde og hygge sig bare og se Wings. Og hvad er far ved at lave til frokost? Det er toastbrød med sparlæg og bacon. Ja, det er lækkert, ikke? Mm-hmm. Så lækkert. Hvordan går det, skat? Det var godt. Det er bacon. Ja, det er lavet sparlæg med her. Ja. Skal Malle og Fjer sådan en lille pølse hver? Ja, jeg kan tænke mig selv. Nå, jeg tror altså godt, Malle og Fjer kan lide de der pølser. Jeg har ikke fået morgenmad. Nå, ej. Så kan det godt være. Jamen, der er vist to mere. Ja, jeg tror, Malle og Fjer, de elsker altså dem her. Ja. Mini salami. Så kan du da lige spise den der mini salami, og det ikke bare sød, sådan en lille pølse. Jeg har givet dem med i madpakken nogle gange, de der små pølser. Det kan de godt lide. Mm, det er rigtig godt. Ja. Det kan jeg godt lide. Ja. Og herover har Thomas gang i spejlæggene. Ej, jeg begynder at skrække. Nu skal jeg bare se, Pia. Kunne I tænke jer sådan en pølse her? Ja, tak, mor. Sofia? Woo! Vil du have sådan en pølse? Det var nogen, jeg havde købt dengang. Ja, det passer ikke. Det var ikke, fordi de gik i skole. Ej, bare slip på, du rammer hende i hovedet. Jeg ved, I fik dem med i skole på et tidspunkt. Så købte jeg bare nogle flere. Det, jeg ved, I godt kunne lide dem som sådan lidt... Hvad siger du, Malle? Hvad var det, du sagde? Jeg hører ikke så godt. Kan du sige det lidt højere? De stinker af sur numse. Stinker de af sur numse? Åh, synes du også det, Sofia? Ja. Men I kan da godt lide dem. Er det jeres yndlings at få med i madpakken? Altså, nu er I ikke i skole, og I er ikke madpakken, men I spiser mad herhjemme. Men er det noget af jeres yndlings? Ja. Eller er det mælkesnitte? Nå. Så er der frokost. Er det lækkert? Og I deler lige baconen, hva'? Ja, det
Der ligger ikke nogen. Jo, det er Milla. Ej, ligger Milla altid der under dynen? Det er lækkert. Skal jeg have en salt og peber, så du kan få salt og peber på dit spejlæg? Og en gaffel. Og en gaffel. Okay. Skal du have ketchup på, Malle? Ja, jeg skal ikke Nej. Åh, du har da sørget for det hele i dag, skat. Ja. Yeah. Skal du have salt på? Det er sjovt, Malle. Hun elsker ketchup, ikke? Mor, ved du godt, at du har snart ketchup på dit kamera, hvis du hele tiden skal tænke, at den er meget vild. Nå, undskyld. Det var bare for, at de selvfølgelig kunne se, hvor meget du tog på. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Ej, du må ikke tage det hele på. Det må man ikke. Åh, pjør. Det er ordentligt kvand, det er. Ja, det er meget sjovt, hvis man kan se, fordi det er jo ret godt kamera, jeg har. Ja. Kan du have pjør på, eller? Jeg skal pjør. Det var faktisk Nadia, der gav os de der store salt og peber i gave. Det er flotte. De er så flotte. Mor, ja. Du har lovet mig en gaffel. Åh ja, den henter jeg lige. Hvad siger du, Sofia? Ej, du trøber over det her. Åh ja, der ser jeg det her. Det var godt, du fik den der. Det var fordi, Sofia, hun sagde, prøv lige at se min, og så vil jeg optage, og så skal vi se, hvor meget ketchup du tager på. Så begynder du at snakke til hende, mens hun har brød i den. Det var fordi, hun sagde, prøv at se min. Ja. Men jeg vidste jo ikke, du ville filme. Hvis du ikke, du ville spørge hende om noget, hvad? Nej. Med maden i munden. Hvad er det, jeg skal se, skat? Den ser lækker ud. Mm. Nå, jeg tænkte på, at man skal sidde her og hygge med spejlæg og bacon, ikke? Ja. Skal vi så ikke læse et fanbrev højt, når vi har spist? Jo, vi har virkelig fået rigtig mange fanbrev, faktisk. Og man kan finde det på min Instagram. Jeg hedder Sanne Ville Family Official. Der kan I finde mailen øverst, hvis I kan skrive, hvis I gerne vil sende fanpost. Ja, tusind tak for alle de mails, vi har fået med fanpost. Det er virkelig rørende, og lige om lidt, så runder vi faktisk 40.000 abonnenter på vores YouTube, Sanne Ville Family, og tusind tak for det. Der var jo ikke noget ved at lave videoer, hvis ikke I gad at se dem, så tak, fordi I ser vores videoer. Og husk, når vi når 40.000, så går vi live, og så er der præmier på højkant, så husk at sige det til alle jeres venner, at de skal abonnere, fordi så er der ikke mange dage, til vi går live. Nå, jeg tror faktisk allerede, at far har fundet en, han gerne vil læse højt. Ja. Altså, vi kan jo lige starte fra en ende af, fordi vi har fået rigtig, rigtig mange, så vi kan ikke nå at læse alle op her. Nej. Men vi kan tage nogle stykker. Der er fra Linnea her, som skriver, til Sanne Ville Family, I er de bedste YouTuber i verden. Wow, tak. Tak. Det her er til Sofia. Sofia, du er mega sød og sej. Jeg følger dig på TikTok. Du er en god søster til Amalie. Til Amalie, du er mega sej og sød. Jeg håber, du snart laver flere videoer til din kanal på YouTube. Tak. Du er en god søster. Til Sanne, du er en mega god mor. Og tak til mig. Dig tak. Og Thomas er så søde sammen. Tak. Ah, tak. Til Thomas, du er en mega sød far. I er så seje. Ej, tusind tak. Tak, Linnea. Var det Linnea? Ja, jeg er ikke færdig. Til Carla og Milla og Fluffy. I er så søde. Håber Fluffy er kommet godt ind i familien. Det er hun i hvert fald. Ja, det er hun. Ja, hun er faldet helt til. Til Nadja, du er mega sej og sød og en god mor. Til Brian, du er også en mega god far. Til Holly, du er mega sej og sød. Du er mega pæn. Til Mason, han er mega sød. Til Michelle, du er en god mor til Mason. Til Stine og Simone, I er mega søde og pæne. Jeg hedder Linnea og er 12 år. I må gerne læse det op på YouTube. Det har vi lige gjort. Tak, Linnea. Det var virkelig sødt. Stor fan, skriver hun. Tak. Så. Men skal vi ikke lige spise, inden vi går videre med det næste? Så bliver min spejlæg helt kold. Jo, jeg skal det. Tak for mig. Tak for mad, Malle. Er du allerede færdig? Hold da op, du har været sulten. Jeg er ikke engang begyndt endnu. Ja, det var først, vi startede. Nå, det er også, fordi vi læste op. Ja, det er rigtigt. Men jeg ved ikke, er Fluffy hun før? Nå, hun prøver at komme med. Hun prøver at komme ind. Fordi så læser vi lige lidt flere fanpost op bagefter. Og husk, I er velkommen til at skrive til os. Det er så sødt af jer. Mm-hmm. Det er også en god måde, vi har fundet på, at de kan skrive til os med fanpost, når vi giver vores adresse ud. Hej, lille skat.
Du har ikke lært, at man ikke må tikke nu. Hva? Du har ikke lært det. Nå, Malafia, så ligger I iPadsene, og så læser vi en gang fanpost op mere. Ja, det er fra Lærke. Ja. Hun skriver, hej, jeg hedder Lærke. Du har sikkert set mine Instagram-billeder. Det kan sagtens være. Mig og min veninde vil gerne komme med fanpost efter corona, og vi håber, du vil lave en video med os, når vi kommer med fanpost. Vi vil også gerne lege med Amalie og Sofia, og min veninde vil også lege med. Vi er begge 10 år og går i 4. klasse. Vi er største fans. Ej. Tak. Det var meget sødt. Men vi giver jo ikke vores adresse ud, jo. Så man kan ikke rigtig komme med fanpost her. Nej, men man kan skrive på mail som nu. Man kan skrive så på mail, læser vi det op. Som jeg har gjort her. Ja. Hvad hedder hun? Det er Lærke. Lærke. Og hendes veninde. Jeg ved ikke, hvad veninden er. Nej, men tusind tak, tusind Lærke. Tak. Skal vi lige tage en til? Ja, lad os tage en til. Ja, det var rigtig sødt. Det er fra Freja. Freja, ja. Freja, hun skriver, kære Sofia, Amalie, Sanne og Thomas. Ja. Jeg har fulgt med på jeres kanal i lang tid. Jeg får et smil på læben, hver gang jeg ser jeres videoer. Hvis jeg har en dårlig dag, ser jeg jeres videoer, og det plejer at hjælpe på humøret. Åh, ja. Sødt. Sødt, ja. Jeg håber, at I har det godt trods corona, og at I kan få tiden til at gå. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I vil læse dette op på jeres kanal. Det vil betyde alt. De varmeste hilsner fra Freja, og det har vi hermed gjort. Tak, Freja. Var det ikke sødt af Freja? Det var altså en rigtig sød besked. Og vi har det godt her, corona. Ja, vi har heldigvis ikke fået coronavirus. Ej, gudskelov. Vi har heldigvis undgået det. Ja. Og forhåbentlig får vi snart en vaccine, mig og Thomas. Ja. Thomas er i hvert fald blevet tilbudt den, fordi han er læge, ikke også? Jo. Du har bare ikke fået den endnu. Jeg har takket ja til det, men jeg ved ikke, hvornår. Nej. Der er ikke en dato for det. Men nu siger vi tusind tak for fanpost. Vi læser op igen i morgen eller en anden dag. Men tak fordi I så med. Tak fordi I så med. Husk at abonnere. Vi nærmer os 40.000. Tak fordi I så med.